Okay, 1, 2. Ej. Okay, 1, 2. Fuck, det er så nøjere. For et år siden, der ramte jeg 100.000 subscribers på YouTube. Og jeg besluttede mig for, at jeg godt ville lave en 100k sub special video. Men jeg ville godt prøve at sætte mig selv min livs største udfordring. Så jeg besluttede mig for, at jeg godt ville ændre min livsstil fuldstændig til noget sundt. Og til at træne og til at løbe. Det her har ikke været en kur for mig. Det har ligesom været en livsstilsændring, sådan så jeg ved, at jeg kommer til at blive ved med at spise sundt og træne efter den her video her. Mit mål med den her video, det er udelukkende at kunne motivere nogle af jer derude, som selv står i samme situation, som jeg stod i for et år siden. Så her er, hvordan jeg tabte mig 19 kilo på et år. Jeg synes egentlig bare, vi skal spole tiden et år tilbage, og jeg skal være blevet velkommen til min 100k sub special video. Jeg håber, I nyder den. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden man starter sådan en her video her. Det har jeg sgu aldrig nogensinde prøvet før. Fuck, det er svært at snakke om det her, mand. Okay, det her er nok den mest personlige video, jeg nogensinde har lavet på YouTube overhovedet. I hele mit liv har jeg altid kæmpet med at være en meget stor fyr. Jeg har altid været meget, meget tyk. Også som lille, som I kan se her. Kommer lige på nummer der. Og en meget robust, lille tyk fyr. Så gik der nogle år, så så sådan her ud. Og der var stadig lille og tyk. Jeg har altid været meget usikker på min krop. Og det er egentlig noget, jeg har været vant til i mit liv, fordi jeg altid har været meget tyk. Så eksempelvis, hvis nogle af mine venner de spurgte mig, om jeg går med på stranden, når det er sommer, så har jeg så sagt nej, fordi jeg ikke gad. Jeg fandt på nogle dårlige undskyldninger, men den rigtige grund er jo egentlig, at jeg ikke vil på stranden, fordi jeg ikke vil smide trøjen. Fuck, det er svært at snakke om det her, men for jeg synes, det er ulækkert at snakke om det her. Jeg har altid været meget usikker på min krop, og det er stadigvæk. Fuck, det er mærkeligt det her, for jeg ved, hvad jeg skal til at gøre nu, og jeg synes, det er nøjere at gøre over for YouTube, men det her er et virkelig, virkelig personligt emne for mig, og jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle lave sådan en her video før, men nu tænker jeg, nu er det fandme nok. Nu gør jeg det bare. Ej, mand. Den her video her kommer til at være en video, hvor jeg taber mig rigtig, rigtig meget, forhåbentlig. Jeg går i gang med at løbe virkelig meget, og jeg går i gang med at spise voldsomt, så nu skal jeg selvfølgelig vise jer, hvordan fanden jeg sidder nu, når jeg ikke er startet nu. Fuck, mand. Jeg sveder fucking meget, mand. Hvad fanden sker der? Nu får I så meget at se, hvordan jeg ser ud i bar mave nu, så jeg har noget at sammenligne med. Senere ind i videoen, mand. Okay, 1, 2. Ej. Okay, 1, 2. Fuck, det er så nøjere end det her, mand. Jeg synes virkelig ikke, det er rart, det er. Jeg synes fandme, det er nøjere end det her, mand. Og jeg suger bare automatisk maven ind, mand. Det er så sådan her, jeg ser ud. Bare mave. Og nu slapper helt af, som I kan se. Jeg har en god dunk. En god ølmave, mand. Og så en god mantæt lige her, og en god mantæt herovre, mand. Jeg synes fandme ikke, det er fedt. Det er der ikke nogen, der synes. Så ja, det fuck, jeg synes, det er mærkeligt at stå bare mave på jorden, mand. Og det er så sådan her, jeg ser ud. Så har du nogle gode hofter, mand. Nogle gode bollehåndtag, mand. De skal fandme også væk. Det er så dumt, fordi jeg har altid i hele mit liv været vant til at suge maven ind. Så sådan her vil jeg nok se ud normalt, altså når jeg bare suger maven ind. Men når jeg slår af, så sådan her ud. Og jeg har altid været vant til at suge maven ind. Men det er egentlig bare, når jeg vender mig til at suge maven ind, fordi at jeg har været tyk i mit liv. Jeg sveder utrolig meget nu. Jeg synes, det er så ubehageligt, det her. Måske er der nogen af jer, der vil sige, at jeg er pylerøg, og jeg bare brokker mig for meget over, at jeg har en ganske normal krop. Men jeg synes ikke, at min krop er god, og jeg føler mig ikke tilpas i den her krop. Og i sidste ende, så det er ikke jeres mening, der betyder noget. Det er sgu min egen. Og min egen mening, det er, at jeg ikke er tilfreds med den her krop her. Og derfor vil jeg gerne tabe mig. Jeg håber egentlig bare, at I kommer til at synes, det er fedt at være med på min rejse med at gå fra det her til forhåbentlig at have en flad mave. Den her video er også lige så meget for at motivere mig selv, så jeg ligesom har noget at hænge mig op på, så jeg ikke bare siger, at jeg skal tabe mig, og så bare fuck det. Så jeg ligesom tænker, at jeg skal tabe mig, og jeg har lovet jer det, og jeg ved, at det her kommer til at være boldhårdt. Jeg håber, at I støtter mig i det her. Jeg er meget frisk på at gøre det her. Jeg er så motiveret til at komme i gang med at træne, med at løbe, med at spise sundt. Jeg er så motiveret for det. Jeg synes, det er lidt ydmygende, men jeg ved, at om noget tid kommer jeg til at se meget bedre ud. Og i undskyld, hvis jeg lyder sådan lidt trist, men det er bare en rigtig, rigtig personlig ting for mig, det her. Det er sådan. For at vide mig bare lige her, og så ses vi om noget tid, når jeg lige opdaterer jer. En kampvægt på 86,7 kilo. Ja, tak. We'll be right back.
Det er et år senere nu, og de bukser, som jeg havde på i videoen for et år siden, dem har jeg faktisk stadigvæk, og jeg har taget dem på nu her. Det er fuldstændig sindssygt, altså det er fucking surrealistisk det her, men altså prøv lige kig på, hvor fucking løse de er. Altså det er jo helt vanvittigt det her, og prøv lige kig på den gang. For at være ærlig med, jeg kan sgu ikke passe den mere, og det er lidt nøjeren, fordi på den video lige har set, der havde jeg ikke noget bælte på, altså de var rimelig tight. Altså så vi kan se her, jeg kan sgu ikke rigtig passe med, hvis jeg bare hopper lidt, så falder de fuldstændig ned. Så ja, det er sgu nok også den eneste nederen ting ved det her, det er, at jeg ikke rigtig kan passe så meget med tøj med. Inden I lige får lov til at se, hvordan jeg ser ud nu her i bar mave, så lad os lige gå ud og veje mig, og så se, hvor meget jeg har tabt mig. Det ved jeg nok også godt i forvejen, men lad os da bare gå ud og veje mig for helvede, mand. Okay, let's go. Hvad siger den? 77,2, motherfucker! Og lige der, hvor jeg ikke skal fuck op, så fucker jeg selvfølgelig op. Jeg mener selvfølgelig 67,2. Motherfucker! Så som I kan se, jeg har tabt mig omkring de 19,5 kilo, og nu skal I se, hvordan jeg ser ud uden trøje på et år efter. Jeg er fucking nervøs, det er virkelig. Jeg har altid været usikker på min krop. Jeg føler endelig, at jeg kan smide trøjen foran YouTube, uden at blive flov over det. Fuck! Det er altså sådan her, jeg ser ud et år efter min transformation, kan man kalde det. Så det er sådan her, jeg ser ud uden trøje efter et år med sund kost og træning. Som I kan se her, mine bollehåndtag, de er sgu nogenlunde væk. Min man-tit, ja, den er sgu også nogenlunde væk, hvis vi sammenligner den med den video, jeg lige så lige før. Min mave, som I kan se her, altså, der er ikke særlig meget fedt, jeg kan tage mere. Prøv at det føles så godt at kunne, det lyder underligt, kunne gøre sådan her ved sit bryst, uden at det bare slasker derudad, men det lyder også fucking klart. Men I ved, hvad jeg mener, og vigtigst af alt, at min store dunk, min store ølmave, den er væk. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, jeg er i hvert fald bare glad for, at jeg ser sådan her ud nu, og at jeg ikke har store fede bollehåndtag mere, og jeg har en nogenlunde flad mave, hvis jeg selv skal sige det. Alt i alt har det været fucking hårdt, men det er 100% hvad det er. Jeg er virkelig, virkelig glad for at gøre det for mig selv. Hvis du står i samme situation, som jeg gjorde for et år siden, så gør noget ved det. Det bliver fucking hårdt, men tro mig, det er det værd. Du får så meget selvrespekt, du lærer dig selv så meget bedre at kende, og du har lyst til at smide trøjen og kigge dig selv i spejlet. For det var noget, jeg døjede med, det var, at når jeg smed trøjen, havde jeg ikke lyst til at kigge på sådan i spejlet, fordi jeg blev skuffet. Jeg har altså ikke været på nogen kostplan eller noget som helst overhovedet. Jeg har bare spist efter, hvad jeg selv følte var sundt. Og så har jeg bare spist i nogle forholdsvis små portioner. Jeg blev stadig mæt af de portioner, men jeg har i hvert fald skruet ned for maden i forhold til, hvad jeg spiste og hvor meget jeg spiste. Så hvis I skal gøre det her, så vil jeg foreslå jer bare at spise det, I ved, der er sundt. Spise små portioner, og I må godt holde de her cheat days, som man kalder det. Altså spise usundt en dag om ugen. Det gør jeg i hvert fald også. Nogle gange gjorde jeg det også flere gange. Alle gutterne weekenderne har jeg holdt cheat days hver dag, jeg har været der. Alle mine ferier, jeg har været på, Bulgarien, Magaluf, USA, der holdt jeg cheat days hver dag, fordi jeg vidste, at det her det ikke bare var en kur, som der skulle overstås på 2-3 måneder. Det var altså en livsstilsændring, som jeg skulle kunne holde ud at leve med, forhåbentlig for resten af mit liv. Det lyder nøjende at sige det. Jeg har gjort det i mit tempo, det har taget et år, og jeg har holdt de cheat days, som jeg har følt for. Jeg har trænet det, jeg har følt for. Jeg har cirka trænet, skal også have løbet 3-5 gange om ugen. Der er nogle uger, hvor jeg bare slet ikke har magtet noget, og så er der nogle uger, hvor jeg bare har følt, at jeg bare skulle give gas. Et lille lifehack til dig derude, hvis du gerne vil prøve at leve en sund livsstil, så er det dem her, eller Pepsi Max, eller bare generelt alle sodavand, som ikke har noget som ikke har noget sukker i sig, ja. Dem har jeg drukket fucking mange af. Så hvis du altså har en sukkertræng, så kan du slukke den lidt på de her drikke her. Ja, tusind tak for 100,000 subscribers på YouTube. Vi rammer snart 200,000 jo, fuldstændig sindssygt. Og undskyld forsinkelsen med den her 100k special. Hvis du er ny på kanalen, så håber jeg godt, du vil hjælpe med at ramme 200,000 subscribers på YouTube. Jeg håber, du nød min 100k special. Og mest af alt håber jeg på, at jeg kunne motivere bare nogle af jer derude. Tusind tak, fordi du så med på den her video her. Lame og dejlige. Tjæs.